Tak skal I have. Må jeg ikke? Kan du være med det kommer ikke helt bag på mig, så jeg har forberedt lidt. Og alligevel så kommer det jo så bag på en eller anden måde. Jeg vil starte et andet sted. Der var 3 kvinder, der bankede på Sankt Peters dør. Og de blev simpelthen budt velkommen med en lille introduktion. I må spise, og I må nyde maden, og I må drikke, og så må I have en god tid. Men ved jer, hvis I træder på en and. På en and? Ja, på en and. Nå, men det mente de jo nok, de kunne huske. Så de blev lukket ind, og der var så smukt, at man næsten tabte pusten. Og det var flot, og det var dejligt, og de gik ind. Men der var én ting, de bemærkede med det samme. Det var, at jorden den vrimlede med ender. Ud over det hele. Og så gik det jo hverken værre eller bedre, og ikke lang tid efter, så er der en af de her kvinder, hun træder på en and. Straks kom Sankt Peter gående hen over alle enderne, og med sig havde han den mest grimme mandsling. Og han blev lænket fast til synderens arm. Åh nej, ham skal du gå sammen med resten af evigheden. De 2 andre tog sig nu mere i agt. Men efter en uge, så begyndte de at få lidt styr på det der, og så slappede de mere af, og ja, selvfølgelig skete det igen. En af de andre trådte på en and, og Sankt Peter kom farne med en om muligt endnu grimmere eksemplar af den mandlige race, med store briller og vine hårgrænser og nordsjællandsk accent. Ham skal du gå rundt med i al evighed, sagde Sankt Peter, mens håndjernene klappede om den stakkels kvindes håndled. Så nu var der jo så kun én tilbage, og hun passede på. Og hun blev så dygtig til at undgå at træde på en and, at hun først så Sankt Peter efter 2 år. Og da kom han med den flotteste, bedst udseende mand, hun nogensinde havde set. Og ham blev hun nu lænket til. Udbrød hun. Hvad har jeg dog gjort, at jeg skal gå sammen med den flot fyr i al evighed? Ja, sagde manden, jeg ved ikke, hvad du har gjort, men jeg har trådt på en and. Pointen er, kære kristendemokrater, I har lige trådt på en and. I hvert fald for et år. Vi er lænket til hinanden på godt og ondt, og hånden på hjertet. Det er ikke en ønskesituation at blive landsformand, fordi den forrige forlod posten. Har I valgt mig? Eller var der bare ikke andre? Hvad nu, hvis jeg træder på en and, og KD hænges ud i pressen? Vil I så få mig op på hesten igen? Ja, altså, jeg er så bundnaiv, eller også nogen, der siger, at tyk ud af jer. Det tror jeg på. Og jeg håber faktisk på, at der må være hundredvis af kristendemokrater, der hver dag træder på en and i den kommende tid. For det betyder, at vi arbejder, og at vi ikke sover. Hos KD har vi brug for alle, der ikke har nok i sig selv. Jeg har altså aldrig nogensinde sige, hvem er det, der sidder dernede? Er det ikke tømmerens søn fra Nazareth der? Glæd dig over, at vi har en tømrer i partiet. Måske vedkommende på sin måde kan udøve mirakler med de evner, han eller hun har. Vi har nemlig brug for hinanden. For danskerne har brug for et parti, der kæmper for menneskers liv i stedet for penge.